You know, I don't live here anymore. And the Four Seasons won't check you in until 1. Oh. Did you want to come up? Abso-fucking-lutely. Later that day, I got to thinking about relationships. There are those that open you up to something new and exotic. Those that are old and familiar. Those that bring up lots of questions. Hvordan kan vi bestemme monotoniforholdet for en given funktion f? Hej Charlotte, jeg har brug for din hjælp til at finde monotoniforhold. Du ved, så jeg kommer over med det samme. Hej Carrie, lad os gå i gang! Vi vil bestemme monotoniforholdet for funktionen f af x lige med 1 plus 2x i anden minus x i 4. Først der definerer vi funktionen. Her kan vi så ud på vores funktion allerede se, at den her funktion har 4 rødder. Det kan vi se heroppe, fordi den største potens er 4. Det her er så ikke ensbetydende med, at funktionen har 4 rødder, men at den kan have det. Så derefter så vil vi jo så differentiere den her funktion ved at sige f mærke af x er lig med, finder vi differentialkvotienten. Og der får vi så, at f mærke af x er lig med 4x minus 4x i tredje. Derefter løser vi ligningen f mærke x lige med 0, for at finde de punkter på x-aksen, hvor funktionen den skær. Ud fra det kan vi se, at funktionen den har 3 rødder, og den skærer i minus 1, 0 og 1. Nu vil jeg altså gerne finde toppunkterne, altså der hvor grafen vender, som vi også kan kalde vendepunkterne på grafen. Vi vil altså gerne bestemme T1 og T2. Ser vi så på vores graf her, altså funktionen, så kan vi så se, at her har vi T1, og her har vi T2. Det er der, hvor grafen vender, og den så enten aftager eller vokser. Det finder vi så ud af senere. Nu vil vi gerne bestemme koordinatsættene til de her 2 punkter. Vi ved, at funktionen har 3 rødder, og altså skærer i minus 1, 0 og 1. Det her kan vi jo så også se. Minus 1, 0 og 1. For at kunne finde ud af, hvad koordinatsættet er til toppunkt 1, T1, her, skal vi altså starte med at bruge den første rød, som er minus 1. Så kan vi så se her T1 minus 1 til f er minus 1. Så skal vi så finde ud af, hvad f af minus 1 er, hvilket jeg lige kan regne ud. Det er 2. Så kommer første koordinatsæt altså til at hedde T1 minus 1, 2. Godt. Så vil vi så gerne bestemme det andet toppunkt, som altså er T2. Hvilket vi finder ud af ved at finde ud af f af 1. T2 kommer altså til at hedde 1 til 2. Godt. Så har vi så bestemt T1 og T2. Her til sidst kan vi jo så ved hjælp af alle de resultater, vi har fået gennem den her forunderlige rejse, bestemme monotoniforholdene. Vi kan altså se, at f af x er aftagende fra minus uendelig til minus 1, hvorefter den så
er voksende fra minus 1 til 1, hvorefter den så er aftagende fra 1 til minus uendelig. Tusind tak for hjælpen, Charlie. Jeg har aldrig kunne klare det uden dig. Ej, ved du hvad, det var bare så lidt. Det er jo rigtig vigtigt at få besvaret et af livets store spørgsmål, og det har vi gjort i dag. Skål.